Bamse, hvor er Rotten? Det der vindue var derude. Nej, Bamse, nu stopper festen. Nu. Nej. Jamen, så må der filme. Hallo, tag lige hunden, mand. Michael, det er også et dyrested. Ja. Ja, et dyrested, vi var jo gennem. Nej, det er jeg ked af. Hvad nu? Skal vi bare komme? Bamse, hvor er Rotten? Så siger jeg det. Ej, nu stopper festen, Bamse. Han tror bare, han er på hjemme. Han er fuldstændig. Fuldstændig. Stop op, pisser. Han fuldkastet til. Ved du hvad, den koster det? 800. Den har det. Ja, sådan en kunne være meget federe her, mand. For helvede, Bamse. Fanden. Bamse. Ej, ved du hvad, der kunne være sjovt? At smide ham op i bassinet. Så kan han svømme efter de der hajer. Ej, hvor er det pinligt. Det er fandme genialt. Nå, nej, en dør. Den er her. Fang med hænderne. Ej, Bamse, det var ikke lige efter planen, det der. Efter min plan. Prøv at se den hej der, der kommer jeg, skal jeg fange med hænderne. Men prøv at se her, Michael. Kom her, så skal jeg. Fejling procent. Ej. Hej. Ligger savsmuld i bunden. Hvad fanden sker der, mand? Hold da her, så. Det her, det er fandme på grinen. Hold da her. Men det der, det var fandme alt for sjovt. Ej, jeg trænger givet af den der pude. Hvad fanden er det? Den ligger Hvad er det derinde? Bamse, hvilken lort mere? Optog du? Ja, jeg optager stadigvæk, mand. Ej, det er ikke nogen for grineren på optog. Ja, det der, det var kraftedeme for sjovt. Ej, ved du hvad, det var fandme for sjovt. Ej, ved du hvad, mand. Ej, det er ikke kun Bamse, mand. Det er også hans far. Han skider på det ene, mand. Det er må jeg lægge det her på YouTube, drenge? Og drengene er i byen. Drengene er deres hjemmested, Sioux City. Ja, det gør det. Helt sikkert. Og de der hajer også. Ej, du har da været her før, Elias. Ja, jeg har været Prøv at se før. der, prøv at se. Ligger ja. Det er så meget fedt, man kan gå sådan her. Ligger bare til en dårlig, når folk kommer ind. Nu har vi det. Nu jogger han det. Der var en, der trådte i lorten. Det er fandme begge griner.